Hej og velkommen til DanGuitar. Jeg vil gerne vise dig, hvordan man stemmer en bas i dag. Det kan være svært at huske, hvad strengene hedder fra gang til gang, men der findes en masse remser, man kan bruge. Du kan jo prøve at enten finde på din egen bedste, eller gå lidt på nettet og tjekke det, og så skriv i kommentarfeltet, hvis du finder en rigtig god en. Det, jeg vælger at bruge til at stemme med, det er en Musetto T26 klemmetuner. Den kan bruges til både guitar, bas, og ukulele, violin osv. Den kan stemme med hvad som helst, mere eller mindre. En bas stemmes, hvis vi tager fra toppen, fra den tykkeste streng, så er det E, dernæst er det A, så bliver det D, og den nederste fjerde streng her for os er et G. Havde du i stedet en femstrenget bas, så er det den ekstra streng, der sidder på, den vil være endnu tykkere, så er det B eller H. Fjerde streng E, og jeg skal stramme lidt mere, så lyser den grønt der, så stemmer den. Så går jeg til det, der hedder tredje streng, den anden tykkeste, som er A. Og den stemmer der. Så er vi til ved streng nummer 2, D. Og den sidste hernede er G. Så stemmer bassen igen fra top. E, A, D og G. God fornøjelse.